500 let's lave en let's play, hvis I kan se det. Jeg bruger for opskrift. Ildskade til faldskade til. Jeg kan ikke gøre det uden. Gør færdig og skæm i verden. Og jeg spiller på Java-versionen, hvis det kunne vi se. Jeg fik det i går. Og jeg skal også tænke på, at på et tidspunkt så vil jeg spille Ultimate Custom Night. Hop, så er det på load. Når den her går ud, så har I weekend. Så har I noget spændende at lave i weekenden? Det vil jeg gerne lige vide her. Har I noget spændende at lave? Så skriv det i kommentarer, eller bare, hvis I gerne vil holde det for jer selv, så hold det for jer selv. Bare de fleste har fået weekenden. Godt, det er vores verden, og undskyld, hvis I lægger meget. Jeg har ikke en god computer. Godt. Hvor det lægger meget i dag. Sådan der. Og ja, den let's play taler vi bare sammen, mens jeg prøver at bygge et godt hus. Og ja, mit hus vil altid blive udviklet. Men jeg spiller kun her mellem, jeg vil slet ikke mellem episoderne. Jeg har aldrig sådan noget på forhånd. Men der kommer timelapse. Har vi dem? Det er mit skin. Jeg har selv lavet mit skin. Jeg gør det sådan her. Det kan ikke. Så jeg fandt ud af det. Sådan der. Jeg har aldrig spillet Minecraft på computer. Det er noget, jeg har til at sige. Godt, så har vi den. Jeg misklikker. Godt, så har vi den her bogen. Vi kan ikke lave det, vi kan lave nogle trapper. Vi skal gå bare efter våben lige nu. Jeg kan ikke lave våben, ser det ud til. Hvorfor kan jeg ikke det? Nå, fordi jeg mangler en stik. Kun ting jeg kan lave. Hvor ligger. Nå, jeg tror nok, jeg er nødt til at lære det først. Hvorfor er den ikke på? Jeg ved ikke, jeg kan ikke lide. Okay, nu er det noget galt.
Jeg har crafting table lige her. Så lige vente. Oh my god. Træhakke. Sådan der. Så skal vi også lidt tage. Så er det flip-hitten. Sådan der sjælejord for at lave sådan den der. Så hurtigt der. Den her der mangler jeg 3 pinde. Jeg har 5 tråd. Og sådan en der. Den laver sådan en der. Har jeg ikke nu? Kan du få har jeg mere på mere? Jeg tror også vi er på den skole. Sådan der. Nej. Og jeg kunne godt bruge en lykse. Ups, jeg har stadig på 3 i hånden. Jeg har et mystisk træ. Jeg har spillet Minecraft på min mobil. Det vil sige, og I får faktisk også nogle gange måske. Kylling! Kylling! Jeg ved ikke hvorfor mange gange går bare amok, når jeg ser en kylling. Men nu skal jeg vælge. Jeg kan godt lide at bo i bjerge. Så det er det, hvor vi kommer til at bo. Vi kommer til at bo i et bjerg, og der er en floating island. Nej, det var bare bjerg. Det er faktisk ret godt bjerg, vi kan bo i. Højt. Bo ved caven. Også hvis det lækker. Ui! Nå, du ved, før jeg kommer over. Monster, ja. Yeah. Eller jeg... Nå, det er ikke for... Den her til, jeg har noget jern. Nå, vi skal over på det der bjerg derovre. Jeg mener, jeg har sagt, jeg har ikke spillet, jeg har spillet én gang, men det var hjemme hos en af mine venner. Men det var ikke på min bror. Der er bjerget. Der er vores okay, vi holder oppe. Og vi hører lige fun fact med mig. Jeg er højdeskræk, jeg er mørkeret, jeg er bange for alt. Det kan godt være en god indgang. Jeg kan nemlig godt lide, når man bor i et træ. Jeg ikke bor i et træ. Healer vi lige og virke med. Og jeg ved, vi bliver forvirret til korten. Jeg har set lidt space, men... Lad os lige prøve at spise en kylling. Nå, vi graver os frem til at kunne lave nogen. Så kan vi bygge lige vores hus. Stenalderen. Ja, jeg har bare brug for... Jeg bruger kylling, ellers så dør jeg. Og det første vi gør, det er den her der. Så kommer meget. Ovn. Der er en ovn. Der kan vi også måske lige lave. En der. Sådan der. Godt, så sætter vi lige min ovn her. Jeg er lidt trængt indtil videre. Jeg så lige brænde. Jeg så noget trækul. Mens vi lige miner, så er vi også lidt lys i noget tid. Og så skal vi lige få vores stol. Men jeg skal ikke have alle mine
De er 7, kan være. Så halvdelen brændt. Det var lille hus indtil videre. Det var 6 stykker trækølle. Så den der sætter vi dig ind der. Der ind her. Og så fik vi også lige lavet. Sweet. Der vil de rykke. Så bliver der der, og så vender vi lige på min kylling er done. Det er den. Så ser der ud. Kylling, der. Godt, så har vi lige. Så mister den kylling, men det er okay. Sæt mig ned. Så kan du videre. Au. Yes. Op, op. Bum, bum. Det er begyndt at blive nat udenfor. Jeg tror, det er en klog idé. Kold. Det bliver her, hvor vores mening kommer til at være. Jeg ved godt, at vi først ikke kan sige det, men jeg ved godt, at kulblok er meget bedre, så det laver jeg. Jeg laver kun én kulblok. Men jeg kan ikke finde en seng, så må jeg hellere bygge mig anden. Det tror jeg er klogest. Fordi så kan zombierne ikke komme ind. Så det er bare noget foran. Men da det blev lavet, så var det fredag, men når sætter den her ud, så bliver det til, så er det lørdag. Og det er midt om natten. Det jeg bliver copyright. Det kommer igennem. Sapling, skal jeg tage. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg tager bare sapling. Jeg kunne lide det. Prøv at blive mørke, men hey, det er da også godt. Stress. Laver vi stentools. Og så laver vi lidt kulblok. Den kan vi lave 2 af. Godt, så har vi 2 kulblokke. Der er vi stensvær. Det er en økse. Sten. Så det var det. Så jeg går til nogle trællershavet. Godt, så tager vi den her ud. Nu kan vi arbejde med kul. Godt. Så sætter vi kulblokkene ind. Så laver vi nogle fakler. Sætter lige en lys. Et kul. 4 flakker. Og 5 mangler jeg. 3. Godt, skal jeg have. Og skal jeg pinde. Og skal ud og finde nogle træer. Det går ud og gøre, så snart at det er dag.
Skal vi lige... Okay. Så er det lige vores tools her. Er det nat? Jeg glemmer lige, der kommer med. Det begynder at blive... De skal bare finde nogle saplings. Det kommer ikke for at være onde. Zombier imod. Det er godt, that's in peace. Godt. Okay, det skal være E3 eller Axe sammen. Der er så op i nærheden. Godt. 60'er. En skulle være nok. Så er råd til et vål. Her er der en zombie lige i nærheden. Det er ikke nogen forskel. Vi er her. Jeg højreklikker. Så får jeg sætte den her. Okay. Den her herovre. Det ser bare sejt ud. Dumt. Please giv mig et like eller subscribe, og så ses vi bare i næste episode af Minecraft Let's Play.